Mit navn er Marie-Louise Thøgersen. Og jeg hedder Iben Krogh Rasmussen. Vi er i gang med at stifte Frej, Danmarks første uafhængige fødevarepolitiske tænketank. Den danske fødevaredebat har i for mange år handlet om at slå frem for at forstå. På hver sin side af fløjene har fødevarepolitiske aktører gravet sig ned i skyttegrave og har kæmpet for egne interesser. I dette terræn har politikerne haft svært ved at navigere, og det har skabt en fødevarepolitisk regulering, der hverken har været til gavn for produktionen, naturen, miljøet eller samfundet. Alt imens har forskerne følt, at de har siddet i deres eget elfenbenstårn med en masse kompleks viden, mens debatten har været for simpel. Vores mission med at skabe en fødevarepolitisk tænketank er at samle interesser, nedbryde gamle dogmer og tænke nye tanker. Der er behov for at komme op af skyttegravene og stoppe med at skyde og i stedet for at lytte. Vi vil være den arena, hvor forskellighed er en styrke, hvor uenighed er en fordel, og hvor fremskridt er den eneste vej frem. Denne mission vil vi nå ved at stå på 3 ben. Det første ben består af policy-anbefalinger og analyser. Politikerne på fødevareområdet får i dag masser af anbefalinger og information. Dette er dog baseret på interesse og ideologi frem for viden og visioner. Frej vil være en uafhængig fødevarepolitisk tænketank, og vores anbefalinger vil være fagligt forankret. Det andet ben er en netværksarena. Vi vil samle de vigtigste fødevareaktører hvert halve år til et forløb, hvor de vil se på en verserende fødevareproblematik. Se det lidt ligesom en stående naturlandbrugskommission. De lykkedes med at sætte forskellige interessenter sammen og komme med nogle gode anbefalinger til, hvordan natur og landbrug godt kan spille sammen. Det arbejde vil vi fortsætte med. Det sidste ben er som en medieaktør. Her vil Frej være den faglige aktør, som medierne og journalisterne kan ringe til, hvis de vil have en grundig udtalelse. Vi vil nuancere og højne den danske fødevaredebat. De eksisterende fødevarepolitiske interessenter har ikke længere legitimitet bag deres policyanbefalinger og analyser. Det skyldes, at de i alt for mange år har lavet interessen til deres medlemmer veje tungere end interessen for samfundet. Vores fordel som uafhængig fødevarepolitisk tænketank er, at vi ikke har nogen medlemmer, og derfor vil der være meget mere troværdighed og legitimitet bag de analyser, vi kommer med. Danmark var længe om at tage tænketanke til sig. Alligevel er der i dag flere succesrige tænketanke, der er blevet en fast del af det politiske forhandlingsbord og det danske mediebillede. Der er dog ikke nogen fødevarepolitisk tænketank. Det er til trods for, at Danmark er fødevareområdet er det område, hvor Danmark forvandler sig fra at være en lille dværg til at være en stor politisk spiller. Vores primære formål er ikke at gøre os selv rigere, men at gøre hele Danmark rigere. Vi håber derfor, at I vil støtte op om det her projekt. Fødevaredebatten trænger til Frej. Fødevarereguleringen trænger til Frej. Frej trænger til støtte fra Fonden for Entreprenørskab.